Nu skal I en tur med på Skørping Sanatorium, også kaldet for Skørping Fryseslot. Fryseslottet er fra 1906 og har huset rigtig mange tuberkulosepatienter frem til 1950'erne, hvor man fandt ud af at lave penicillinen uddøde sygdommen. Vi har håndtet her en del gange, og her har vi klippet ud fra vores anden oplevelse, vi har haft der. Og god fornøjelse. Det skal nok blive beriget med en sand oplevelse for jer. Rundt på denne etage her. Jeg får så mærkelig mave igen. Har vi lavet en masse trick-effekter. Der står noget på kanten der. Og alle skab står åbne, som alle vi ser her. Så hvis der er noget, der bliver knaldet i, så... Og her er det sidste operationsrum. Er den gamle overlæge her? Kan du? Hvad? Johan Stein hed den første overlæge. Johan Stein. Er du her stadigvæk? Så prøv at komme frit frem. Jo, den hedder Suite. Den hedder Suite. Ja, og operationsstuen, de ligger stadigvæk ved siden af. Det er bare Suite. Ja, men jeg tror faktisk også, den deroppe, den hedder det. Ja. Det kan godt være, de sidste, de hed... det var fordi Mikkel, han sagde Suite. Ja. Og vi var ikke helt enige om den hedder Suite. Det er en mega mærkelig fornemmelse, der er. Har vi den gamle overlæge her? Så vil jeg gerne snakke med dig. Der ligger sådan en måler på sengen der, en K2-måler. Hvis du går hen og rigtig prøver på at skabe kontakt med den og bevæge dig, så kan den give nogle udslag. Det fortæller lidt om, at du er her. Og så har jeg faktisk taget Mr. Walkie med. Og den tror jeg stiller her. Så kan jeg prøve at kalde ham. Den er der. Og så har jeg en med til mig selv. Og så kan vi prøve på den ene eller anden. Så lader vi den der stå der. Og jeg har mine her. Hallo. Og den virker.
Prøver vi. Her oversygeplejersken er måske sur over, at vi har åbnet alle skabene. Rigtig, hvor det bare roder. Ja. Kan du bare begynde at lukke dem? Der er sådan en fin ting. Rydde op altså. Ja. Og overlægen kan jo bare kalde os på walk-in. Der er en knap på siden, du trykker ind. Så kan du lave kommunikation med mig. Kom lige på noget her. Se der. Det er altså de der nødlamper. Mm. Man kan det sige sådan kniflet lige her ved os. Kan du gøre det igen? Nu prøver jeg lige at gøre sådan her ved gulvet. Jeg ved ikke, om I kan høre det. Jeg ved ikke, hvad jeg hører nu. Der er noget for. Jeg ved ikke, om I kan høre det, men det giver sådan en tik, eller sådan en knirken på gulvet. Ja. Men jeg vil lige prøve at høre overlægen, hvad der er. Og det gør jeg med walk-in her. Er overlægen i en anden ende? Ja. Det er ikke hvad jeg sådan, den slukker. Den slukker, så det er ikke rør nu. Nej. Ja. Slukker, hvad det er sådan her, så det er ikke bare. Skal jeg tænke mig om. Vi var oppe tidligere, døren står, som det gjorde dengang. Fordi den vil lukke lidt i. Den kommer ind her. Men der er en due ned på den ordning. Og her har vi også åbnet for det hele, og for vaskemaskinen, tørretrommelen. Men hvad også? Ja. Den dør herinde. Den blev lukket. Den blev lukket. Det har vi gjort på bad, altså også på, ind på stuerne. Ja, den der bliver ikke lukket. Er overlægen i en anden ende? Det var den der inde i
personalerum, hvis der stadig synes, der er det den der siger klik, klik. Du hører en, den siger også sådan en 5 minutter. Så det siger sådan klik, klik. Ja. Ja. Men de andre kniger kan jeg høre, det er ikke den. Nu har det været tid til, at overlægen hun går skolegang. Ja. Sammen med oversygeplejersken, Karen. Eller en af de andre oversygeplejersker, der har været med tiden. Undskyld, jeg ser ikke, hvis I har skrevet noget her. Klar. Men som sagt, så går vi på et meget, meget gammelt sygehus fra 1906. De oplever flere år på, mens jeg går her. Her. De skriver, de oplever år. Ja. Ja, Ja. Men vi er ikke i tvivl om lige her, at fordi vi kunne høre nogle, ligesom sådan, ja, hvis man snakker om, man har gerækken, ligesom sådan, du ned fra det her, og vi kan konstatere, at der er lukket for varmen, så rørene kan ikke sige noget. Selvfølgelig at prøve at lægge den ved siden af. Hvis du lægger den på siden, tror jeg faktisk godt, den kan uden at tippe. Så er der 2 muligheder til dig. Hvis du gerne vil have, at vi går lidt væk fra kuglen, og den apparat ligger der, så prøv lige at give et tegn med enten at slå på et eller andet, og give en lyd. Kan du lave en lille bankelyd, eller kan du bare sige til os, gå? Ja, jeg kan godt se, at der sker noget. Specielt lys op. Og hvis man kigger der, så er det faktisk en skitse. Og der. Man ser. Der. Og der. Men det er lidt. Der var noget, der lige fløj forbi her. Ja. Og sidst vi var her med Michel, der han der lavede også over.
bordbænken 17. Jeg går lige forrest. Og så filmer jeg dig, når du kommer ind. Nej, du står bare hernede, og så filmer den anden vej ned. Vi har hørt, at der var lyden herinde fra. Ja, det var så døren, der gav lyd. Det er på vej. Så kommer hele den frem. Der er du. Hvor du bare... Hvor du tænker, er der en, der lige skal... Jeg tager benene. Overvære Michel? Eller Jeg tager tage nogle gange. eller lige undersøge ham? Jeg tager tage nogle gange. Der er en over dig, Michel. Filmer du det her? Mm. Der er som kigger ned til Michel. Er du ved at undersøge ham? Kan du se? Ja. Kan du se det på streamen også? Mm. Hvad fornemmer du, Michel? Ja, når du piller den, når du skal fat i en meter dernede, og så Den er væk igen. Pia, hvor står du Jeg henne? prøver lige at gå tættere på. Pia, hvor står du henne lige nu? Hvor blev du af? Den kommer jeg tæt på. Hvor står Pia er eller hvad? Nej, hun sidder nede på... Så kan det lige lyd i bag. Bag. Prøv med armene igen. Jeg fanger det ligesom... Hvorfor fanger jeg ikke den her? Nu ligger nok bare som genstand, fordi du rører det. Der var her lige før, og det sygeplejersken eller lægen. Kan du så prøve at lige undersøge Michel, der ligger på Riksen eller operationsbordet. Det var ikke lidt utroligt. Det var lige, hvad sagde vi, 15 sekunder? Ja. Og der var noget. Der, Der er den igen. den side. Prøv at løfte din arm, hvis den ene af dem. Din venstre. Og Den højre. er der på den side nu. Din højre. Er du ved at undersøge Michel? Nej, den er på den anden side. Der. Er du ved at undersøge Michel? Kan du vinke til os? Løft den ene arm, og så vink. Ligesom Michel gør. Det gør han. Prøv at gøre det igen. Den ene arm op, og så vink. Kan du se det? Mm. Super, tak. Vi er mega glade for, at du viste dig. Kan du gå et skridt til venstre? Kan du flytte dig lidt til den ene side? Nej, det gør den sgu. Hvad? Gør den ikke? Okay. Mega flot. Tak skal du have. Vi har jo sådan en fin skærm her, som ligesom fortæller, hvor se du er der her. Kan du igen vinke til mig? Kan du se det? Ja. Den står stille i den. Tak. Tryk dig lige herovre. Prøv bare at lægge din hånd ned igen, Michel. Tak. Hvis det er overlægen,
Kan du så prøve at give et tegn for det med en eller anden bankelyd herinde? Ja, jeg kunne lige hente en meter om sten. Hvad? Jeg henter en meter om sten, for det Ja, det kan du jo bare lige, hvis der er. Ja, det På streamen, der kan du bare tage med en kig. er bare lige en meter, står herinde. Du fik det bange til din. Jeg tror bare, det var let at kigge. Nå. En eller anden. Kan du prøve at undersøge Michel igen? Blev du væk? Er det dig, man har set? Kom, nu er han ved dig igen. Er det dig, som man har set skyggen af hernede? Som vi kalder skyggen? Det er en masse historier. Kan du prøve at tage hånden på Michels mave, ned på maven, ved at holde hånden, din hånd. Kan du prøve det? Kig. For fanden igen. Det er jo sjovt. Det må det ikke være med. Nu kan jeg, du skulle prøve at slukke det der lys der. Det gør du bare på den der zigzag. Jeg tror, det går på zigzaggen. Så kan du finde. Kan du prøve at gå hen til Michel igen? Prøv lige at ændre den. Sorry. Var det dig? Nej. Jeg prøver lige. Ja. Jeg kan mærke, at jeg skal have det her af igen. Det er for tungt. Eller hvad skal man sige, det er ikke tungt, men alligevel. Men det er fordi, du står og kigger nedad hele tiden. Du må Vi er gerne på- holde briksen. Du må bare tænde lyset igen. Med. Er der nogen herinde? Hvad skete det lyset? Så? Så er der lyset. Det er en til lyset. Nej. Jeg kigger ned i min egen telefon.
Hvad fanden sker der her? Okay, klar. Nej. Kan du høre noget på Kængelsmuseet? Og se på de kænge, der står der på det der. Nu kan vi også måske. Nej, vent lige lidt. Vent lige lidt. Det har vi ikke tænkt over det der jo. Har du tænkt over det der sted? Nej. 2 sekunder. Hvordan der? Hvordan fik jeg det der? Stil bare der. Har du nogensinde overvejet at tjekke omklædningsrummet? Omklædningsrummet, hvor selskabet er. Jo. Jeg prøver det med. Vi er ved at have fat i noget. Ja. Jeg vil have fat i noget. Vi er lige i gang med at jeg skal indlægges på en eller anden afdeling i Syd. Jeg skal lige indlægges på en afdeling. Is. Hvad synes du var det? Ja. Vi skal på tur. Skide igen. Ja. Ja, som om det roterer, som konstruerer på en eller anden måde. Okay, så giver det også god mening, at vi skal blive hørt. Ser du noget der? Ja, det roterer. Der er noget der. Ja.
hørte stemme, som jeg sagde, og så var der noget andet ind over det, gennem over to, vi hørte. Nej, jeg kunne jo høre det, den der. Au, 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 au. Au, au, au. Det var også lige. Au, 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 au. Miljø eller noget. Så var der skyggen, ikke? Det tror jeg. Der vil vi godt finde den her. Måske kender jeg ikke. Nej, vi kører det bare lige hen, sådan at vi kører hen over ledningen. Det var en masse glad for det. Ja, jeg skal jo egentlig det som sker jo det indad. Det var det. Ja, det er en overgang, men nu går det over det. Hvad fanden var det? I kan sgu da høre det! Hvad er på kablet? Husk det. Der var noget, der jammer sig. Enten jammer vi sig udenfor. Kan I køre det igennem Det er ikke lyder, der er det med marinerne. kamera 1 med lyd på? Vi er stadig. Skal du også snakke der? Ja. Det jeg prøver at fortælle dig, det er, når du hører sådan rigtig som rigtig. Lydagtigt. Og så er der
det var så den sidste år, vi så, eller oplevelse, vi havde denne aften, nat på Skørping Sanatorium. Igen havde vi en fantastisk aften, nat, hvor vi havde beriget med rigtig mange forskellige oplevelser. Som I nu har kunne se, så er det jo lige fra growlelyde til, ja, og der sker bankelyde, der sker rigtig mange forskellige ting, og vi har meget svært ved at sætte ord på, hvad det kan være. Men vi tror på, at walking, vi stiller op, at det har Garns Rigsert været lægen eller sygeplejersken, der har prøvet at kommunikere med os. Vi lukker af og siger mange tak for denne gang. Læg mærke til vores opslag på Facebook eller her på YouTube. Og tak fordi du så med.